Indstilling 1, take 2. Værsgo. Bastian, vi starter her, gør vi. Så gælder det sgu varme og himmelstrøg. Jeg er så glad for, at vi ejede den her bog. Ja. Så vil man gå over her, ikke? Og så hvis han skulle sætte sig her, for ikke at stige for meget. I det her tilfælde her, så står du egentlig og piller sejlet med, og han er lige nede under, og så råber du lige, at han lige skal hjælpe i stedet for med at pille det ned. Hvorfor du tog mig med på den her tur? Hvad knot? Stedet her, det har vi fået lov til at låne. Det er ikke en del af sejlklubben. Så derfor så skal vi stadig holde det, så andre mennesker de lige kan være her. Fordi det er sådan turister, der kan være her. Grundideen med, at det skal foregå på en båd, har hele tiden været der. Det var det, der motiverede teamet til at skulle køre på og på. Så vi blev holdt simpelthen fra starten det her med, at det skulle være på havet. Det skulle. Altså, idéerne udsprang sådan set fra Jonas. Og så er det så fra Jonas sagde, at man, altså jeg har skrevet videre på den, og så forsøgt at få historien til at være sammenhængende. Og her har vi arbejdet, jeg har arbejdet med karakterernes udvikling, med hensyn til, hvad er det gerne hovedkarakteren vil. Der har nok været igennem måske 4-5-6 drafts. Det har været nødvendigt, fordi at der hele tiden er små ting, man kan ændre på. Og selvom jeg sad med det færdige resultat, så synes jeg igen, at der var nogle ting, jeg gerne ville ændre på. Så det er måske også et af de chok, som vi fik, også som arbejdede med manuskript. Fordi at der netop er så mange gennemarbejdninger og så mange nye drafts. Okay, so I don't know, I see that one there, and it looks already cut off, yeah. So... No, that one, that small. Oh, yeah. But we do now this one, the white one. Yeah. But we do have a hose for it. Yeah. We do have actually. Oh, perfect. Because then we can do this special effect without doing any weird stuff. Because we bought a syringe. Yeah. And the cooking oil, so they can sit a person in there with the syringe. Det er en lille smule stressende, men jeg synes alligevel vi har styr på det. Han henter værktøjskassen, og han stiller den op på kanten der. Så kan du stadig godt række om værktøjet. Jeg er så spændt. Det er meget sjovt. Er det bange for, om vi falder i vandet alle sammen? Kan du få beklaret dig alt sammen, så er det? Du får kun én chance mere. Julie åbner døren til kahytten. Isak kommer ud. Så skal du blive mødt ordentligt. Hvad er så meningen med de poser? Hvad så, Jonas? Hvad er I gang med nu? vi sidder og prøver at overleve resten af dagen her ved at rette manuskriptet en gang til efter hele formiddagens retninger. Hvad nummer retning er det her? I løbet af 2 dage, der er det 3. eller 4. stykke. Der står 7 på sidste draft, så vi det. Nej, det er sådan for alt. Det er efter Ida, hun har skrevet det om, ikke? Ja. Skide godt, det er fucking vildt udenfor lige nu. Siger du til mig, at der er nogen, der har puttet det her i din taske? Lad gå op nu. Hvorfor ligger de her poser i din taske? Slap nu op nu, så skal jeg forklare dig. Du lyver jo. Julie, lad gå op. Fuck. Siger du til mig, at der er nogen, der har puttet det her i din taske? Hvorfor ligger de poser i din taske? Slap nu op, så skal jeg forklare dig for dig. Du lyver jo. Du
Mulle, du vet inte vad det handlar om. Det är vad som är bäst. Vi pratar inte mer om det nu. Men jag tycker inte du ska gå för långt tillbaka, för mens jag ser den kan jag godt, synes jag godt, jag kan höra handen här, för det är där jag liksom tänker. Jamen det är alltså det är också det blir nödvändigt att stoppa det här, så det där må bara ikke, ja, jamen, det må bara ikke gå for lang tid. Nej, men så. Det er efter jeg har sagt, det bliver nødt til at stoppe det her. Lige præcis. Så kan den ryge ned igen, ikke? Ja. Lige præcis. Just gonna be like this position. I try to come close. Yeah. And you push me away. Yeah, you can also, like, yeah, it's just slowly, like, okay, he does actually understand a little bit, there, but there's still a little bit feeling in it. Du har løjet for mig. Løjet for mig, det er jo endda ens mening. Din des mening, keep it on. Hvad mener du? Du har løjet for mig. Det er ikke des meningen, at du skulle have noget med det her at gøre. Jeg er nødt til at stoppe det her. Hvad mener du? Du har løjet over for mig. Det var ikke meningen, at du skulle have noget med det her at gøre fra første början. Jeg arbejdede med skuespillet i år. Det tog jeg rimelig stille og roligt. Jeg brugte rigtig meget tid på for eksempel at se en masse dokumentar omkring, hvordan andre instruktører professionelle Hollywood, som vi kender, for eksempel Stanley Kubrick, han håndterer hans. Over for mig. Så du har løjet over for mig. And now I come in real close. Yeah, you get in real close, like really. Ubehageligt. De fik lov til at udvikle sig selv stille og roligt hen ad vejen, og så de blev mere trygge med dem selv og trygge med hinanden. Det er ikke alle her i livet, som har haft det lika let som du. Det var en udfordring i sig selv også, at skulle være udenfor på havet. Og så pludselig, det var første gang jeg filmede, og man skulle klemme sig ind i de mærkeligste revner, og man skulle godt nok suge maveskindet ind til sig. Og man skulle gøre mange ting, som man ikke lige havde regnet med. Så var der også situationer, hvor man skulle skynde sig lidt, og hvor mange og hvor teksten skulle gå hurtigere, og de skulle filmes bedre. Okay, vi har en bage. Bare først, og kom. It is quite an awesome experience. And yeah, no, it's really, it's my first movie I ever do, and apparently this is a very difficult task, and obviously it's a very difficult task being on a boat with this crew, and with the weather and the waves and everything, so it's really awesome. Yeah, det mener jeg. Fordi han går nemlig direkte mod børnene, og så kommer Freja ned. Jeg skal bare lige have et fokuspunkt her. Ja, det er bare lige en øvelse. Ja, det er rigtigt. Men fokuspunktet, deres samtale er jo her, kan man sige, men hun kommer også til at gå derover. Jo. Jamen, jeg står lige og ikke filmer, men jeg står lige. Ja, det er cool, det er cool, det er cool. Så, og han går så helt derud. Okay, people. Velkommen der. Shall we take a test? Apparat. Kamera gør. Sådan running. Indstilling 1. Scene 16, take 2. Værsgo ud. Hvor fanden! Skal du ikke have den anden? Jonas, vi bliver nødt til at tage to indstillinger på den her, i stedet for en. Det betyder, at vi har tabt. Det var bare, at vi skulle bruge den anden, sådan der. Og vi har brugt de første 10 minutter, så jeg har 20 minutter til at gøre det. Nej, det er rigtigt. Det er først, når jeg stikker ham med. Så havde det bare, fordi Jonas stod med blod, så tænkte han, at han var klar til at skide dig. Jeg startede med at organisere alle video- og lydfiler i mapper, for at når det bliver struktureret, så er det meget nemmere lige til at komme til, når man skal til i selve det med at klippe. Efter det, så starter jeg med at lave et rough cut, hvor jeg egentlig i princippet bare lægger alle klippene ned, og får det til at køre som en film, har hele historien. Jeg prøver at ringe kystbevåbningen. Ja, hej, mitt namn är Isak. Ja, vår båt har gått sönder. Ja, vänta ett ögonblick. Är det en grund till att lige precis det här klipp ska visas här? Och är det ingen grund till att det ska visas här? Ska det här klipp överhuvudet vara med? Jag bruger sindssygt mycket tid på att tänka mycket över tingene, om de ska in här, om det är en grund till det, och det ska köra flytande.